Så prøver Sofia at lave en kakao. Er det varm mælk? Ja. Det var den der chokoladestang, vi købte i Søsterne Græne med skumfiduser til. Så var det meningen, at det skulle blive til varm kakao. Hvorfor så? Bliver det ikke til varm kakao? Ja, den bliver opløst det derovre. Og jeg vil. Og så var der skumfiduser med for 20 kroner. Jeg tror nok, hold op, det tager tid, det der. Det tager lang tid at opløse den, men jeg tror, den bliver rigtig lækkert. Uh-huh. Hvad, Sofia? Far, vil du ikke lige samle bladet op, Sofia? Kom til at tage på gulvet. Uh-huh. Fordi hun fortrød lidt, vi ikke købt. At vi ikke købt sådan noget med nogle fingre. Så vi kan jo kigge i tierbladet. Fingre. Fingerring. Hvorfor, var det ikke fingerring? Ej, se, det tror jeg bare lidt af. Jeg tror, det bliver til kakao. Far, jeg vil. Og skumfiduserne, de hørte også med. Uh-huh. Men det, jeg synes også, det var lidt dyrt, 20 kroner for sådan en. Så håber man, der er god, ikke? Jo, det smelter, Sofia. Ikke for meget ud over kanten her, vel? Og så er ikke noget mere hyggeligt end varm kakao med skumfiduser. Mm. Det er lækkert. Ikke? Ja. Men du skal nok vende med at putte skumfiduserne ind, til den er helt opløst. Hvor er det? Ja. Prøv lige at redde det her på kanten. Smager det godt? Smager meget godt. Smager det godt, Sofia? Mm. Hvor er min kakao? Jamen, vi købte altså ikke en til dig, skat, fordi vi tror ikke, du vil have nogen. Det er også okay. Du plejer at kunne lide kaffe. Det kan jeg også. Og Sofia kan jo ikke lide kaffe. Nej, vi er aldrig for gammel til kakao. Nej, det er rigtigt. Vi kan godt købe en til dig næste gang. Men vi vidste heller ikke helt, hvad det skulle bruges til. Okay. Jeg vidste godt, det var noget, man skulle putte i, men jeg troede faktisk, det var kogende vand og ikke varm mælk. Putter du bare krus på mælk i mikrobølgeovnen? Ja, ja. Og så bare rører rundt med den her? Ja, ja, det gør jeg ikke, måske. Skibbyt. Ja, ja, så putter man bare skumfidus ind til sidst. Ej, det er da ved at putte kakao. Ja, ja. Den smelter. Ja. Det ser da ret lækkert ud, Sofia. Mm-hmm. Sikke vi hygger. Vi skal da også lave græskar på et tidspunkt. Det skal vi. I dag. Men du skal op og se biograf. Har du fortalt far, hvad for en film du har planlagt? Baby Boss. Ja, men jeg tror, vi venter lidt med biografen, så det bliver mørkt, ikke? Ja. Ja. Det er ikke mørkt nok. Man kan ikke se det deroppe nu. Nej, det er ikke mørkt nok. Hvad er Baby Boss for noget? Det der med babyen viser numse. Kører den? Mm. Ja, det er en af de nyere tegnefilm, som vi kan lege på UC. Nå. Jamen, jeg skulle se My Little Pony, tror jeg, den hed i dag, biografen. Mm-hmm. Inde i Fisketorvet med Stine. Skal det? Prøv at se, om jeg kan komme af med den sidste dag. Skulle du lige finde den ring? Ja. Fordi Sofia blev ked af det. Hun havde taget først bare på nogle ringe derinde, men så sagde hun, at jeg skulle hænge dem igen. Mm. Fordi hun så noget andet, og nu troede hun, at pludselig ville købe ringene med hjem, og det havde vi jo så ikke. Det er også svært at huske det. Min mor, det er ude, jeg ikke så, at du kunne sætte dem op igen. Nå. Men jeg sagde ikke, du skulle sætte dem. Nu er